Det, der tager længst tid at rykke sig på, det er selvfølgelig konditionstræningen, men man bliver på mange måder stimuleret i form af mange forskellige idrætsfag her på skolen. Og udover det, så rykker man sig rigtig meget teknikmæssigt. Vi har både markerfejlretning, vi har noget videofejlretning, og så har vi selvfølgelig også trænere, som er inde og kigge på, hvordan og hvorledes svømmer man. Da jeg kom herned, at det er sådan dejligt at lærerne, de går lige så meget op i det som en selv, så man får meget sådan ud af undervisningen. Jeg er blevet hurtigere, og jeg har fået en bedre kondi, og så også teknikkerne. Jeg er blevet mere sådan præcis i mine tag og sådan noget. Og det er blevet fedt. Ja. Man kan få op til 4 valgfagstimer i svømning. Udover det, så kan man komme til at have 2 morgensvømningstimer. Og så har man mulighed for at svømme om aftenen, når svømmehallen ikke bliver brugt. Så i alt omkring cirka 10 timer i løbet af en uge.